Hej Simor. Og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave noget med den her. Og den her. Og den her. Og den her. Så det er spændende. Yes. Nå jo. Og den der. Og den her. Ja. Så. Det bliver spændende. Så Ja, jeg tror bare, vi går derud nu. Så yes. Så nu har vi fundet alle tingene frem og gå ud i haven. Ja. Så. Vi tænker, vi starter med den her i hvert fald. Men altså, måske her, hvor der ikke er vind, kan man måske bruge her. Så prøver vi. Og husk at holde den opad, fordi de stiger opad. Eller ikke? Det smelter. Smelter. Det smelter. Det. Okay, så nu har vi lavet testen. Den er lidt stegt lige nu i hvert fald. Det ligner sådan en ristet skumfidus eller så nu har vi fundet ud af testen, at den ikke kan brænde. Ja. Måske kan den der plastikdels der på. Hvor der røber hele tiden det der lakrids derinde. Må jeg prøve? Med det der? Så jeg prøver bare 2 gange, så det ikke kan spille alle dem her. Så ja. Så nu prøver vi lige, hvor jeg holder den, og Patrick kan... Men vi prøver på det der. Så der, du holder på. På det her Patrick? Ja. Okay, så nu prøver vi at brænde det hvide, selvom det kan brænde. Yes. Okay, jeg skal lige. Og hvis I kan finde ud af, så det er en test. Ja. Ej, ro. Sådan der, og så nummer 1. Smilt. Så der er ild i den, Det virker, det kan brænde. Det kan faktisk brænde for dig. Det smelter bare vildt meget. Vi tager lige. Så kan det faktisk brænde. Ja. Holy. Ja, det er seriøst. Det smelter vildt meget. Se nu. Nå, nu skal vi videre til næste ting. Yes. Vi stiller lige her igen. Jeg tænker, vi ligger bare tingene heroppe. Bum. Så skal vi... Hvad tager vi nu? Skal vi prøve at skære i den her? Ja, godt. Nu har vi så... Og det her, det skulle være rigtig, rigtig satisfying at skære i. Så. Vi har set, at der er folk, de siger, det er sygt satisfying at skære i sådan noget her med sådan en mega skarp kniv. Så vi har taget en ikke så skarp, eller jo, vi har faktisk taget en skarp kniv. Så vi er gået på græsset. Så er vi kommet et andet sted her. Nu er vi så kommet hen, hvor det er, at vi kan skære i det. Okay. Og beklager for vinden, hvis der er sådan noget, der er Det er jo slet ikke satisfying. Hvorfor virker det ikke? Yes. Det er lige håbet. Så skal der bare tændes ild. Det går ikke, det der. Nu er vi så kommet til den sidste ting. Og det her, ikke? Det bliver den sidste, og nok også den mest voldsomme ting, der er. Ja, det er nemlig en Kinder Maxi. Og nu kommer I til at finde ud af... Den kan brænde, eller hvad den kan. Så Du må desværre se en anden video, så... Forsøg se. Det er voldsomt, nemlig. Det er voldsomt. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og ses næste gang. Ja, hej. Det er ikke satisfying, men det smager meget godt.